Wow, kan det virkelig ske i virkeligheden? Ja, faktisk. Hver gang du bevæger dig, rejser du i tiden. Det blev faktisk eftervist af Einstein for 100 år siden. Der var det, at det er slet ikke almindeligt at mærke til det. Jo hurtigere du bevæger dig, jo hurtigere rejser du i tiden. Det blev eftervist i et forsøg, hvor 2 atomure blev indstillet til at gå nøjagtigt ens. Et atomur blev efterladt på jorden, og et andet blev sat ind i et fartøj, som fløj rundt om jorden i rigtig høj fart. Til sidst, da forsøget var færdigt, blev urene sammenlignet, og det viste sig, at det ur, som fløj rundt om jorden, var bagud i forhold til det, som var på jorden. Det er jo meget godt. Men hvad så med at rejse tilbage i tiden? Det viser sig, at det er meget svært at rejse tilbage i tiden. Men der er hypoteser, hvor en af de mere sandsynlige er ormehuller. En meget populær hypotese er ormehuller. Hvis man har 2 objekter, som ligger det samme sted i rummet, men på forskellige tidspunkter, siger hypotesen, at de 2 objekter vil bøje rummet så meget, at de 2 tidspunkter vil blive fysisk forbundet med en tunnel. Hvis man så flyver igennem tunnelen, vil man blive transporteret til fortiden. Det lyder som en meget god hypotese, men der er et problem, som må være din bedstefar. Grandfather-paradokset går ud på, at hvis du går tilbage i tiden for at slå din bedstefar ihjel, vil din bedstefar aldrig have fået din far, som aldrig ville have fået dig, hvilket betyder, at du aldrig ville kunne slå din bedstefar ihjel til at begynde med. Så det er ret kompliceret at rejse tilbage i tiden. Det afhænger af, hvordan man skruer kausalitet på. Den nuværende model er grund medfører effekt. Men som grandfather-paradokset viser, så når man rejser tilbage i tiden, vil effekten påvirke grunden, hvilket ikke giver nogen mening. Derfor, når man enten giver op på tidsrejse, eller ændrer den måde, man skruer kausalitet på.